et perfekt og glansfuldt resultat anbefaler førende producenter af opvaskemaskiner, at du bruger Neofos til din opvaskemaskine hver gang. Neofos. Suveræn opvask. Sushi og Leif er her. Send dem bare ind. Hvor pornoagtig, mand. Sushi og Leif. Sæt jer ned. Hej, chef. I har gjort det godt, men vi har et problem. I er simpelthen blevet for store til tv. Hvad med at købe større fjernsyn, Marker? Desværre da. Helt ærligt. Nu har vi stået på pinden for stonofonen, og så fyrer I os, fordi I kun vil betale for børnearbejde. Leif, I kan få et nyt job. Hmm? Som testdukker. Testdukker? Luk art, Leif, eller syr det til. Hvad skal vi teste? I er ved at udvikle variant, så minutprisen falder automatisk helt ned til 89 øre. Top nice. Top nice. Ja, og abonnementet er det samme, uanset hvor meget du snakker. Nej. Hvornår kan vi starte? Ikke sådan set starte lige med sammen. Ja, for allerede nu falder minutprisen ned til 89 øre. Det sker automatisk, når du taler. Du må da indrømme, at det var en nemmere måde at komme til byen på, Harry, hva'? For se et show. Ja, især ham der, der tryllede damen væk. Ved du hvad, det der med at trylle ting væk, det er forresten ikke så svært. Oh, nej. Prøv at se her. Et klipkort, ja. Ikke? Mm. Blomsterklæden. Er du klar? Ja, kom nu. Fokus. Fokus. Jeg vil lige have en kat. Hold da op, nej. Man kan korttrækse der, men mennesker, du, det er jo nogle helt andre ord, vi skal op og lomme der. Hold nu godt øje, Benson, ikke? Alle kan sammen. Nej, hvis man skal trylle mennesker væk, så skal man sige Alakasim. Ja, Alakasim. Ja, fuldstændig. Det sagde han i hvert fald. Det var det, han gjorde. Med et klippekort kommer du nemmere til de magiske oplevelser. DSB, det er lige til. Jeg kan da sagtens være hen i fjernsynet. Nej, lidt. Sushi og Leif, det går altså ikke med store dukker, når vi kun har små priser. For eksempel en Sony Ericsson T68i til 999 med variant. Så minutprisen falder ned til 89 øre, når du taler. Det er da en lille pris. Omgivelserne, der gør det svært at leve med et handicap. 2003 er handicapår. Bryd barrierne ned. Altså, jeg kører over 50.000 om året, og da jeg købte min bil, der var jeg rundt forskellige steder for at finde det sted, hvor jeg nu synes, jeg kunne få den bedste bil til den rigtigste pris. Og lige sådan er det jo, hvis man skal sælge sit hus, så skal man ud og snakke med nogle mæglere og have det udbudt til salg, og så finde ud af, hvem der kan gøre noget ved det, og hvem der ikke kan gøre noget ved det. IDC-mailerne. Det koster ikke noget at spørge. Even normal hair needs maximum vitality. Ny Elvital Vitamax Shampoo for L'Oreal. Tilsat magnesium og multivitaminer. Giver synligt stærkere og glansfuldt hår med maksimal vitalitet. Vitamax. Dobbelt så glansfuldt. Ny Elvital Vitamax Shampoo med vitaminer og magnesium fra L'Oreal. Gør dit hår stærkere og dobbelt så glansfuldt. Because you're worth it. Det er altså mere end nok til mig. Se lige der, hvor de råber op, hvis jeg laver bare den mindste pyt. Værsgo. Ja, det var så lidt. Altså helt ærligt, det her sted ville gå i hundene, hvis de ikke havde mig. Kleenex toiletpapir. Blødt og absorberende. Hey, altså,
er der nu gang i? Altså, jeg er den eneste i familien, der kan løbe rundt uden tøj på. Kleenex. Looking out for the family. The time has come to capture the truth. The Samsung camera phone with rotating lens. Answer the call. Josie har aldrig prøvet, hvordan det er at være populær. Men nu får hun chancen for at komme i gymnasiet igen. You enroll Friday. Undercover. The Chicago Thin Type. Drew Barrymore og David Arquette i en sød, sjov og romantisk historie. I want you to be my first. Never Been Kissed. Dansk TV-premiere søndag 20.55 her på TV2. Klinsmann. Afslutning på Klinsmann. Godt tæt. Peter. Schmeichel med en hånd. Nej. Peter Schmeichel er den danske fodboldspiller, der har høstet de største triumfer. TV2 Sporten har inviteret ham i studiet til en snak om karrierens mange sejre. Men der bliver også tid til et kig på nogle af de knap så glamourøse optagelser. Kick, kick, catch, catch. Hummel. Det er Sportslørdag fra kl. 14.